Dag, jeg vil lige vise jer de problemer, jeg har med min tassemaskine. Vi starter først med en Earl Grey. Den skulle give os 200 ml. Den putter så i. Den er tændt. Putter glas ned under. Det her det er 250 ml glas. Passer ned under. Sætter glasset lige i midten. Putter den ned. Sørger for at glasset er helt i midten. Så skal vi se, hvad der sker med glasset. Vi kan se, at glasset bevæger sig. Se, sørg for, at det bliver holdt i midten. Og det er meget svært, fordi det bevæger sig. Jeg skal bare se. Så jeg fange den, så den ikke falder ud. Så bevæger den sig. Ja, husk på, det her det er en 200 ml drik, og det her det er 250 ml glas. Så den bliver fyldt rimelig godt op, det her. Det her det er mere det. Man kan i hvert fald ikke putte sukker eller noget ned i. Så prøver vi så en Cadbury. Så lige den til disk ud. Cadbury mælk ned. Et nyt glas. Det her det er 265, så den skulle gerne flyde over det her glas. Nu skal jeg nok love dig for, at den ikke gør. Så der er vi. Der kommer mælken. Så lige den til siden. Igen. Sørg for at glasset er i midten. Okay, den bevæger sig ikke så meget nu. Det er kun godt. Så tager vi chokoladen. Og putter i. Cadbury chokolade. Sådan, og så den er i midten igen. Nu ser jeg, at den bevæger sig igen. Det er ikke til at vide med dem her, om de gør eller ej. Okay, den bevæger sig ikke så meget med den her. Det kan være det i te-disken. Ja, men som du kan se, så er det her... Altså det her, det skulle være 265 ml. Jeg ved ikke, om du kan se det, men der er bare det sidste, der kom ud her. Det er helt mørkt, som om den ikke kan tage det hele i te-disken. Og det er også meget normalt, at den ikke gør det for de sidste tre, for alle tre, jeg har haft. Okay. Det var ikke så slemt igen. Som du kan se, der... Ups, slukker jeg lyset. Som du kan se, der er kun en lille smule chokolade tilbage, så den tømte det meget godt. Så det er altid noget. Nå, det var det. Tak skal I have. Håber, I kan få det lavet.